Hej og velkommen til Crux HD's første video. Og Crux HD, det er mig, og her er Tobias Kamp Theisen, hedder han på YouTube. Og der er link til ham i description, så I er velkommen til at gå ned og abonnere på ham. Har du noget, du vil sige om din kanal? Eller? Ja, egentlig bare, at det er en amatørkanal, og den ikke er kendt. Ja, vi er nybegyndere til YouTube, men det er også fuldstændig lige meget. Men i dag, så som sagt, skulle vi så lave sådan en unboxing af sådan en bare Orange 8. Og det er hvis I kender Irn-Bru, så er det samme mærke, der har lavet den, og der laver denne her. Så. Og Irn-Bru, den er også rigtig, rigtig god. Så. Men unboxing, det vil så sige, at vi siger noget om denne sodavand. Altså smagen og bedømmelsen, ja. Og hvad vi synes om den. Ja, og 1-5, eller 6 stjerner, whatever. Ja, 1-6. Ja, 1-6 siger vi. I kan lige se den. Bare Orange 8, og sådan ser den også ud om bag. Og på en af siderne så står der kalorieindhold og pant og sådan. Men jep, så vi vil bare begynde at hælde op. Og alle skal have lige meget, så det er det, vi gør. Eller, vi skal. Og det her, det gør man for at den ikke skal bruges over. Ja, for den har måske været lidt rystet. Who knows? Så. Prøv at lugte. Jeg synes, det lugter lidt af Fanta. Ja, lidt sådan noget San Pellegrino. Ja. Det ligner Fanta. Så skal vi lige måle. Præcis. Perfekt. Den er lige nu. Bare drik resten. Tak. Så er denne fine dåse tom, og den sætter vi herom. Væk fra kameraet, så I ikke kan se mere. Skål. Og ja, vi vil bare begynde. Først så skal vi lige vise jer farven. Det ligner Fanta, og faktisk dufter det også sådan lidt som Fanta. Ja. Men vi vil bare skåle, men først og fremmest så lader vi det gæsten. Hvad for en vil du have? Så var den, jeg havde før. Det var også den, jeg havde først. Godt. Vi siger skål, og så drikker vi. Skål. Den smager rigtig, rigtig godt. Den smager meget ligesom en blanding mellem Fanta og det der Nicoline. Og så sådan lidt sådan noget San Pellegrino. Den er lidt meget syrlig, men har sådan en god sød smag også. Så det, og eftersmagen, den er rigtig, rigtig god, synes jeg selv. Jeg ved ikke. Den er ikke så særlig stærk, og den har ikke for meget brus i, så den er meget tilpas. Den er god. Hvad skal vi give den? Ja, måske 4-5. Ja. Spiller vi med halve? Det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg giver den 4,5. 4,5. Det kunne godt have været bedre, men den kunne godt have været lidt der er kraftigere. længere vej ned til bunden, så. Og den har vi ikke så meget brus i, men det er fordi, den er rystet sådan lidt. Så den er meget limonadeagtig. Ja, det er også derfor, den hedder Orange 8. Så for limonade. Ja. Ja. Ja, det skulle jeg bare tænke på. Tusind tak, fordi I så med. Og ja. Husk at like, subscribe, abonnere og skrive en kommentar, hvis I synes, den var god. Ja. Det er den forhåbentlig også. Og så, vi ses derude en dag.